Ej, jeg ved. Nej! Ej, han er faldet i. Hvem? Hvor er det? Han er faldet i. Haha. Spar stoffer. Der står faktisk spar stoffer. Hvor er det, bro? Jeg filmer gaderne. Jeg går lige ind i skyggen. Nej, incoming. Hvad var han? Kirsten Napoli. Pete? Hvad er det, Kommer han her for? Smadrer den. Army patrolling the streets for det filmene. Ja. Og så lægger vi lige noget ind, hvor der står Army Nej. control. Så skriver vi snop. CP. Drugs? Ja. Jeg siger snuff. Ja. Vi siger drugs. Skal ind i skyggen. Army controlling the streets. Hvad laver? Hvad? Så filmer du? Ja. Det var ved, du skal blive ved. Skal blive ved. Jeg bliver ved, hvis jeg vil. Det må zoome helt ind, der er filmet. Så jeg skal sådan nogle mordvideo. Nej. Det er altså godt, det er sådan, det Hå? Ja, det skulle sådan 30. Nej, det skulle 30. Ja, vi har en time. Det har vi så ikke. Så har vi fået en. Ja, okay. Så er den bedste. Hå? Nej, det er 30 klasser. Sådan hurtigt nu. Nej, ikke hurtigt. Du gider ikke bruge de flikkertal på det samme. Ja. Ja. Det speeder op i nu. Nej, det gør jeg ikke. Så er det jo sygt gerne på igen. Må vi flyve vejen eller sådan noget. Hold den lige, jeg kører lige noget bacon. Kører lige noget bacon, så skal lige have et klip af, hvordan man kører bacon til Danmark. Der er sådan en. Nu. Det er jo meget godt. Kan jeg være? Det når du bare videre. They call him Svinet. Svine. Pause, det kan man ikke, man kan slukke den og så starter den. Så ikke vi kører helt vejen ud til kassen. Vi går ud her, vi går ud her. Er der nogen, der skal noget? Ja, bare lige for at vise, hvordan vi køber det jo. Så skal du holde.
Nej. Det var bare lidt sødt. Skal vi hende have til skolen nu? Gør vi? Jeg havde jo også aftalt, at vi skulle ned til der, hvor vi har idræt. Hvad mener du? Ja, vi kan også lige tage svømmeren. Vi kan også tage svømmeren. Kan vi det? Skal vi ikke det? Jeg kan ikke se noget, Sjældent. Du ryster bare over det hele. Du har sådan en GoPro. Altså, jeg tænker, at det er bedst, hvis vi griner filmer med GoPro. vores nationalsang, hvor vi står inde på et fodboldbane. Vi har jo ikke taget på nu jo, og vi har ikke ventet med. Helt over at lave nogle fælder med. Det lavede mig op af bil, og så er det you got to pay my Det kommer. Skal du ikke filme nummerknappen? Det er bare for video, jo. Det er bare for video. Det bliver bare Ja, speedet så op. sætter vi den i slow motion, når jeg kommer og så lige... Det kan jeg lave. Det er fucking svært at holde det stille Når jeg sådan. går, op ved sådan en bil til fyre, bare det sidste gangstermusik på. Jeg er bange for, at det bliver sådan rigtig hoppende, det her. Ring. Det er lige meget. Når det speeder op, man kan se det alligevel. Ja. Jeg tror nok det er bedst, du går for, så det ikke bare lige har så god view. One man army. Og jeg har ikke set skid. Jeg har ikke set skid. Hold da op, fint herfra. Danske pølse. Danske pølse. Der er fart på dyret. Du går og laver fælder, Mads, på først. Hvad? Ja. Du går og laver fælder, Mads, på først. Du er rundt på hele den her tur. Ja. Ikke kun være de Skal vi låne en farvefrand, der går ikke her? Bare optage, indtil vi kommer ind til kantinen og op i lokalet. Hvad? Danske pølse. Det er blevet seriøst måske. Seriøst til Danmark, vi snakker om. Der er kun danske pølser og Tuborg. Og alt det får vi så meget på gymnasiet. Ja, det må jeg godt sige. Hvad er det, du sagde? Vi take. Men let, dreng. Har vi ikke en bold? Lav lige en kø. Vi sætter bare, når du går ind der, ikke også der? Så er det bare den der freestyle op. Har I set den? Nej, hvad er det for en Den der sang der. sang? Freestyle. Ja, jeg har set den et andet sted. Mit lort er faktisk fucking smadret der. Jeg ved ikke, om jeg har gjort eller noget. Hvad? Jeg ved ikke, om jeg har trukket eller andet. Nej, ikke. Fuck, mand. Han er outrunner, han bare... Hvad? Han var bare for sildet. Nej. Han var alt for slippery. No, not good.
Der er Mads Mikkelsen pige, der er nogen, der filmer. Vores spil skal ikke forkert. Kom Det er ikke noget gæt mere, du er gået i snart over. glad. Garbage can. Ja. Nice. Holder du Hvad? Nej, vi går op i klassen. Film mig. Okay, vi skal bare ind i klassen. Hvem gør det? Nej, vi skal bare lige herop. Ja. Der har ikke noget. Det er lige hvor en søger med Netto og stationen. Så lægger vi nogle baggrundsmusikken over og speeder det op selvfølgelig. Og så Charmerende. vi vil